Jeg har den her tilbagevendende drøm. Jeg er helt alene i en mørk skov. Jeg ved ikke hvordan jeg ved det, men jeg kan bare mærke, at der ikke er en verden udenfor. Der er kun træerne og mig i mørke. Jeg fornemmer små bevægelser i skovbunden, så jeg kigger ned og får øje på mig selv. Men helt lille. Jeg ved ikke hvorfor jeg gør det næste jeg gør, men jeg træder på mig selv. Som var jeg et insekt. Syret. Det synes jeg. Det mest syrede er, at jeg ikke aner, hvilken version af mig jeg er i drømmen. Jeg starter med at se alt fra store migs perspektiv, men så ser jeg pludselig alt fra lille migs perspektiv. Og så bliver jeg trampet på. Af dig selv. Ja. Hvorfor kunne det ikke være mig? Elton John? Nej, sgu da ikke Elton John. Bare nogen. Noget større. Jeg kan slet ikke forestille mig, hvordan det ville se ud. Jo, du kan. Du gør det lige nu. Du sidder lige nu, sørgelige menneske, mutters alene, drikker dig hjernelam og taler med en imaginær menneskelig manifestation af dit kreative artistiske selv. Hvad? Jeg er alt, hvad du kunne være. Og virkelig vil ønske, du var. En højhalet sminkedukke. Jeg foretrækker farverig personlighed, men vi bør vel hellere kalde mig spildt potentiale. Jeg ved ikke, hvad det er for et potentiale, du snakker om. Dit! Du er så kreativ. Det kan du se. Kig på mig. Min stemme, kan du høre den? Den er lettere hæs. Det må du undskylde. Jeg vandt en Oscar i går. Eller Tony, eller Grammy, eller hvad det var. Jeg kan ikke huske det. Der er alligevel ikke plads til flere på hylden. Men pointen er, talentet er der. Men du bruger det ikke til noget. Du bruger ikke mig til noget. Du sidder bare her og drikker dig fuld. Hey, jeg sidder lige og hygger mig med et par øl. Hvilken lov har jeg overtrådt? Du hygger dig jo ikke. Tror du ikke også, at de der øl ville smage bedre, hvis du faktisk var tilfreds med dig selv? Jeg elsker mig selv. Desuden drikker du også mere, end du selv aner. Hør. Jeg sidder her foran dig i nat, fordi jeg, som din kreativitet, lige så godt kunne være mit eget individ. Du bruger mig slet ikke mere. Du er alt for usikker til at være som mig. Vil du vide, hvorfor du ikke kan være som Elton John? Fordi du ikke tør. Du sidder bare her og drikker og tør aldrig at prøve at gøre artist til en levevej. Du er bange. Jeg er broke. Jeg har brug for et sikkert arbejde. Sikkert arbejde? Hvad er det? Så vidt jeg husker, blev du pludselig fyret fra dit tidligere arbejde. Det virkede ikke særlig sikkert eller stabilt. Nu er du ved at udvikle kronisk stress over dit nye job. Helt sikkert. Jeg ved ved udgangen af hver måned, at jeg får en sum penge ind på min konto, så jeg kan betale alle de udgifter, der følger med at kunne trække vejret i den her verden. Hvordan skulle jeg få de penge ved at klemme ud som en klon? Hvorfor vælger du, at penge skal være omdrejningspunktet for dit ved og vel? Det er ikke et valg, jeg har taget. Du kan godt bryde ud af det helvede, du føler dig låst fast i. Jeg ved ikke hvordan. Lige derinde er alle de redskaber, du har brug for at slippe fri for de lænker, du føler dig holdt tilbage af. Som jeg ser det, har du 2 muligheder. Gå derind og kom ikke ud igen, før du har skabt dit mesterværk. Drop at tage på dit ligegyldige job i morgen. Din sjæl bliver kvalt. Lad den blomstre. Eller lad være. Læg dig fladt ned, men aldrig rejs dig igen. Lad så din sjæl blive kvalt ihjel. And of course, Mr. Spielberg is one of the greatest artists of all time, and working with him on a project like this is really, truly something extraordinary. I'm very proud to be part of that. Hvorfor skulle det være mig? And Hvorfor ikke dig? Var det ikke det, du lige spurgte dig selv om lige før? Jeg ved, du faktisk stadigvæk tror på dig selv. Og hvor ved du det fra?
Jeg er dig. Hører du ikke efter? Nej. Eller, jo, det gør jeg, men jeg ved ikke engang, hvad fanden det her er. Og jeg kan ikke holde ud at høre med at snakke lige nu. Så lad mig vise dig noget i stedet for. Hvem af de tre der gør du det her for? Tror du nogen af dem i det moment så en fremtid for den lille fyr som den her? Fuldstændig presset mellem lysten til at ville udfolde sig kreativt og udrette noget større, og så bare arbejde sig selv fuldstændig fysisk og psykisk nedslidt, så det påvirker både krop og sind. Det er ikke tilfældigt, at du viser det her i aften. Nej. Der er gået alt for længe for mig. Hvis ikke du ændrer på din situation i aften, så forsvinder du. Ja. Tag det, der ligger i posen. Du ved godt, at alkohol ikke er svaret. Ja. Du ved godt, at du ikke bare kan blive ved med at drikke og håbe, det bliver en bedre oplevelse end forrige gang. Ja. Så nu har du købt det der. Ja. Så åbn dit sind for den rejse, du har arrangeret. Slip frustrationerne og giv fuld hen til euforien. Ikke flere undskyldninger. Ikke mere ynk. Tag imod dig selv. Find den selvtillid, jeg har brug for. Kom så! Jeg kan se det. Jeg kan mærke det. Jeg kan... drømme, og hvor er du hen? Flaskerne tomme, og du er stiv igen. Din fantasi har nu givet dig en ven.
Det her liv er ved at nå sin ende. Ambition bliver til tanke, så sjov fantasi. Du begynder at mangle troen indeni. Så fyldt med ord, men har intet at sige. Men bare rolig, det er snart forbi. Så farlig som barn, men gennemsigtig. Vær forsigtig. Kan du høre mig? Sig mig engang, hvor fanden bliver du af? Hvor er du henne? Jeg har stået og ringet til dig hele formiddagen, mand. Hallo, kan du høre mig, eller hvad? Vi har brug for dig. Vi er totalt underbemandet, mand. Vi kan heller ikke få dig dækket. Gider du godt at komme herhen og dele lige nu? Du skulle have været for 4 timer siden. Altså, jeg har ikke engang tid til at spørge dig om, hvad fanden det er, der foregår. Du skal bare tage dine ting og tage dit tøj, og så bare se at komme afsted. Og det er nu, mester. Hvad fanden er det her for noget? Kan du høre mig? Hallo? Du, vil du være sød og svare mig? Vi skal bruge dig, og det er nu. Hallo? Er du der, eller hvad?